Der er virkelig mange negative sider ved ADHD. Navnligt det her med, at vi udskyder opgaver og tror, at de forsvinder på en eller anden magisk måde, når vi ikke lige har motivation til at gå i gang med dem. Det her med, at når vi sætter nye mål, som vi jo ofte gør, fordi vi er draget af det her nye, så holder det, vi sætter os for, aldrig rigtig mere end et par uger ad gangen. Der er det her med, at vi har sindssygt meget brug for struktur, men alligevel er det så vanvittigt svært at bygge den. Jeg tror fuldt og fast på, at 90% af de negative sider ved ADHD, dem kan man løse relativt simpelt. Jeg hedder Mathias, og jeg har også ADHD. Jeg har bygget mig ud af en kæmpe gæld af et rodet liv, hvor jeg har drukket alt for meget alkohol og alle mulige andre dumme ting. Jeg har ikke haft noget som helst styr på mit liv ud over mit arbejde. Det var det eneste, der rigtig fungerede for mig. Jeg har bygget et system, som har hjulpet mig selv de sidste mange år med at få en hverdag, der faktisk fungerer. Og siden december, der har jeg via mit brand, Drengen i Sofaen, hjulpet plus 200 andre ADHD'er med at få en hverdag, der fungerer. I den her video, der skal du ikke bare lære. Nej, der skal vi bygge de her 3 ting sammen live. Nummer 1, hvornår du står op. Nummer 2, hvad du gør som det første. Nummer 3, og hvilke 2-3 ting sker der så bagefter. Grunden til, at vi starter her, det er fordi, at morgenen for ADHD'ere betyder ekstremt meget. Det her med at have en struktur fra starten, så vi ikke skal tage en masse valg, så vi ikke bliver forvirret over, hvornår skal vi stå op, hvad skal vi tage os til, hvad skal der ske bagefter. Ved at bygge en simpel struktur fra morgenstunden af, så bygger du momentum, og du bygger retning, og du bygger tro på egen evne fra start. Og det er derfor, vi skal bygge det her. Hvis jeg skal fortælle en historie fra mit eget liv, så inden jeg startede med at lave det her, inden jeg fik styr på mit liv, der vågnede jeg op vilkårligt hver morgen. Det vil sige, det kunne være klokken 11, det kunne være klokken 9, det kunne være klokken 12, det kunne være klokken 7 om morgenen. Der var ikke nogen struktur i det. Jeg var altid mega træt, og det var sådan lidt en lotto-kupon, om det blev en virkelig god dag, og jeg var effektiv og fik lavet noget, eller om jeg bare endte i sofaen og scrollede og ikke fik lavet en skid. Jeg har været så heldig, at jeg i de mange år har været selvstændig, så man kan sige, at jeg havde masser af fritid, men det gik jo så bare ud over økonomien, hvis ikke jeg fik taget mig sammen og lavet noget. Så i mange år, inden jeg byggede det her system, jamen der havde jeg ikke nogen struktur om morgenen. Og det var først, da jeg ligesom begyndte at bygge den her struktur, jeg kunne mærke, aha, det her, det er faktisk noget, der virker. Og der skal virkelig ikke særlig meget til. Så det skal jeg nok vise dig. Hvis vi skal snakke en lille smule dybere om princippet, og hvorfor det virker, og hvorfor det er så vigtigt at fokusere på de her 3 punkter til at starte med, så lad mig prøve at zoome lidt ind på det. ADHD-hjerner som vores har brug for en klar og en fast start for at kunne fungere på bedst mulig måde. Hvis du i dag vågner op hver morgen og prøver at finde ud af, hvad skal jeg nu, så kan du måske ikke genkende til, at det er super besværligt. Det er ligesom den historie, jeg fortalte før, det her med at sige, jamen, så er det lidt en lotto-kupon om, hvorvidt det kommer til at gå godt eller gå dårligt. Skal jeg tjekke min telefon? Skal jeg tage ned og træne, som jeg egentlig gerne vil? Skal jeg svare på den her e-mail? Skal jeg gå i bad, eller skal jeg vente med det? Du ved, alle de her valg, som der egentlig ligger i hverdagen fra start, når vi vågner, det er dem, vi gerne vil prøve at fjerne. Jeg ved ikke, om du har nogle faste ting, du i forvejen gør, men måske du kan forstå følelsen af, at de her ting, der ligger fast for dig, dem bruger du ikke særlig meget hjerneaktivitet på, fordi det er bare noget, du gør. Det er en vane. Og det er egentlig lidt det samme, vi gerne vil gøre her, bare allerede fra morgenstunden. Så ja, det handler i virkeligheden om at tage færre beslutninger og få systematiseret det langt mere. Men lad os gå i gang med arbejdet. Del 1 er dit nye stå-op-vindue. Så hvad betyder et stå-op-vindue? Et stå-op-vindue vil sige et tidsinterval, hvor vi gerne vil stå op fast hver dag, også i weekenden. For mig, der hedder den klokken 05:00 til klokken 7. Det er rimelig stort. Det er ikke bare et timesinterval, det er faktisk 2. Og det er fordi, at klokken 5, det gør jeg, når jeg sover hos min kæreste, og klokken 7, det er primært i weekenden. Men jeg står altid op mellem 5 og 7. Og det gør jeg jo netop præcis, som jeg også forklarede om før, for at have en fast struktur. Det er ikke til forhandling, det er ikke noget, jeg skal tænke over, det er bare noget, der sker. Det, der også er smart ved at have et stå-op-vindue, det er, at nogle gange med ADHD, så sover man dårligt. Nogle gange så er man ikke lige så oplagt. Og så er det altså super rart, for så har man altså et interval, man kan stå op i. Og det giver noget mere fleksibilitet, samtidig med, at det faktisk også skaber noget struktur. Og noget af det vigtigste, som der også går igen i alt, hvad jeg gør, det er, at vi skal aldrig planlægge til den motiverede og top-tunede udgave af os selv. Du kender det selv fra din ADHD, det her, hvor man er hyperfokuseret og super motiveret, og man kan det hele. Hvis vi bygger din stå-op-tid til det,
jamen så kommer du til at fejle. Du skal bygge den til den her version af dig selv, der har sovet dårligt, der er stresset, der er ked af det. Alle de her ting her, fordi så sikrer vi, at det altid bliver en succes. Så vi skal lige sætte barren ned og finde et interval, der giver mening for dig. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal finde dit stå-op-vindue. Så du skal pause videoen lige om lidt, og så skal du tænke over, hvordan ser min hverdag ud lige nu? Hvad er realistisk? Brug bare 2-3 minutter på det. Sæt en timer. Det hjælper rigtig meget for at komme i gang. Og så skriv ned. Skal det være fra 7 til 9? Skal det være fra 5 til 7? Skal det være fra 6 til 8? Eller skal det være noget helt andet? Det skal du skrive ned. Og så husk på at tænke på, det har jeg fortalt med, at planlægge det til den dårligste dag. Den her dag, hvor du ikke har sovet. Planlæg det realistisk, fordi så sikrer vi, at du får succes med det her. Så pause videoen, så tag lige 2-3 minutter. Hvis du har brug for mere, så gør du bare det, og så fortsætter vi. Skide godt. Jeg går ud fra, at du har skrevet dit stå-op-vindue ned nu, og det er mega, mega godt. Men som du også ved, så det her med at vide, hvad man skal gøre, ikke så svært med ADHD. Det med rent faktisk at gøre det, er her, det bliver ekstremt svært. Så nu gør vi det. Nu skal vi tage dit stå-op-vindue her, og så skal vi overføre det til din dagligdag. Det vil sige, for at få det til at fungere, så skal vi sætte 2 alarmer. Vi skal sætte et på det første tidspunkt, og et på sluttidspunktet i intervallet. Så det vil sige, nu tager du og pauser videoen igen. Inden du gør det, så skal jeg lige fortælle dig, hvad du skal gøre selvfølgelig. Du skal gå ind på din iPhone, Android eller din alarm, hvad end du bruger inde i soveværelset. Og så skal du sætte de 2 alarmer allerede nu. Så pause videoen, gå ind og sæt dem allerede nu. Du har tændt for videoen igen. Nu har du integreret dit nye stå-op-vindue. Og allerede her, i forhold til, hvad du har gjort før, med at læse dig frem til ting, med at prøve apps osv., nu har du taget en action, du har taget en handling, og du har allerede bygget noget af det allervigtigste, dit nye stå-op-vindue, og du har integreret det i din kalender. Så pissegodt gået, hvor er det fedt. Nu skal vi videre til punkt nummer 2. Din ankervane. Og så tænker du, hvad er en ankervane? Er det noget med sejlsport at gøre, eller hvad snakker manden om? Det er det ikke. Din ankervane er den første lille ting, du gør, efter du er stået op. Det, der ligesom markerer, nu dagen i gang. Måske har du en allerede, som du ikke er bevidst omkring. Måske vil du gerne have en anden ankervane. Måske har du slet ikke nogen. Det finder vi ud af. Men en ankervane er den første lille ting, du gør, efter du stod op. For mig, der er min ankervane at ræ min seng. Det har jeg gjort i rigtig mange år. Rigtig mange år. Så det, der sker, når jeg rær min seng, det er, at så ved jeg præcis, hvad skal der ske bagefter. Det starter min sekvens. Det starter nemlig min automatiske sekvens. Og i den her sekvens, der laver jeg typisk 3 ting til at starte med. Det kommer vi ind på. Det, jeg gerne vil have dig til, det er, at du skal pause videoen igen. Surprise. Men inden da, så tænk over, har jeg en ting, jeg gør fast lige nu, efter jeg er stået op? Er det den ting, jeg gerne vil gøre? Eller har jeg overhovedet ikke nogen ting? Brug 3 minutter, sæt en alarm eller en timer, og så prøv at finde ud af at sige, hvad er den første ting, jeg gør lige nu? Og vil jeg gerne fortsætte med den, tage stilling til det. Når du har gjort det, så tænder du for videoen igen, og så fortsætter vi. Godt. Jeg går ud fra, at du enten ikke havde en ankervane, at du har skrevet den ankervane ned, som du bruger i forvejen, eller du har skrevet den ankervane ned, som du gerne vil lave fra i morgen af. Og det er skide godt. Lidt inspiration, hvis ikke du kunne finde på nogen, så kan det være en masse forskellige ting. Det behøver ikke at være noget stort. Du må gerne bruge min. Det her med at ræse sin seng. Det er super godt. Det har i hvert fald virket for mig og for mine klienter. Men det behøver ikke at være det. Det kan være at rulle dine patienter op. Det kan være at gå ud og drikke et glas vand. Det kan være at lave 10 air squats. Det kan være så mange forskellige ting. Du skal finde ud af det, du har lyst til at gøre, og det, der virker for dig. Det vigtigste for en ankervane er, at den er simpel, overskuelig. Den ikke tager meget mere end et par minutter at lave. Men hvis din ankervane er at tage din telefon op og scrolle som det første, når du vågner, så skal det ikke være den. Det skal ikke være den. Vi skal have fundet noget, der er lidt bedre. Så vil jeg hellere ræge min seng, lave 10 air squats, whatever. Godt, nu er ankervanen på plads, og det er mega, mega godt. Du har taget andet skridt, rent faktisk fået implementeret en ankervane, som er nem, en du kan lave hver dag. Jeg vil bare lige sige, at hvis du kunne tænke dig at få noget mere hjælp til blandt andet morgenrutine og alt efter, så har jeg et program, der hedder Intention til Handling. Det kan du læse mere om, hvis du klikker nede i beskrivelsen. Du kan også downloade min guide, 10 simple ADHD-vaner, hvor vi også dækker det her morgenrutine, som vi er i gang med nu. Det er gratis. Vælg, hvad du har lyst til. Nu ved du det. Skide godt. Nu skal vi i gang med del nummer 3.
din første sekvens. Som jeg også fortalte lidt om før, så er en sekvens en automatisk handling. For mig, og for det jeg lærer mine klienter, så er det typisk 3 ting. De her 3 ting, der ligger i sekvensen, de bliver triggeret af din ankervane, og det er jo pissegodt, fordi den har vi lige valgt. Så en sekvens kunne se ud for mig således. Jeg reder min seng, så går jeg 1 ud på toilettet, 2 så går jeg ind på mit værelse og tager mit tøj på, som jeg har lagt frem dagen før, 3 så går jeg udenfor og går min faste morgenrute. Det sker automatisk hver evig eneste dag, når jeg står op, og det er også det, vi kan få bygget ind i dit liv. Så tænk over, tror du, at jeg tænker over de 3 ting her? Ja, det gør jeg jo nu, fordi jeg sidder og lærer dig dem. Men når jeg står op, så er jeg ikke i forhandling. Hverken hvornår jeg står op, hvad min første lille handling er, og hvad de 3 næste ting er. Det ligger integreret, implementeret i mit liv. Og det er det, der gør, at du skaber momentum. Du fjerner en masse støj fra dit hoved, en masse beslutninger, og så får du bare en pisse god dag, hvis du kan få de her 3 vaner ind. Eller de her 3 ting ind. Men en ting er, hvad jeg gør. En anden ting er, hvad du har lyst til at gøre, eller hvad du i forvejen gør. Eksempler på de her sekvenser kan være din ankervane, og så kan det første lille trin være børst tænder, så kunne det være spise morgenmad, så kunne det være tage nøglerne i nøgleskålen og gå på arbejde. Det kunne være ankervane, drikke et glas vand, tag din træningstaske, tag ned og træn. Det, der er det rigtige for dig, det er det, der virker for dig. Og igen, husk, vi planlægger til den dårligste version, den dårligste udgave af os selv, og ikke til den motiverede, helt overhypede ADHD-person. Du kender ham, hende. Vi planlægger til dem, der ikke har sovet godt, der er ked af det, der ikke har noget struktur, der ikke kan komme i gang. Okay? Så nu vil jeg gerne have dig til at igen pause videoen, og så skrive de 3 små ting ned, du har lyst til at lave efter din ankervane. Brug det, jeg har sagt som inspiration. Sæt noget, der er realistisk. Okay? Og så går vi videre, når du er færdig med det. Velkommen tilbage. Det, vi har bygget nu, er mega fedt og meget, meget større, end du måske lige tror. Vi har faktisk bygget en simpel struktur og et fundament for din morgen. Så vi har bygget et fast stå-op-vindue, vi har bygget en ankervane, og vi har bygget din første sekvens på dagen. Det kommer til at give dig fra nu af, det er, at du kommer ikke til at være i tvivl om, hvad du skal gøre fra i morgen, når du står op. Det er fuldstændig sat i system, så du skal bare stole på mig. Du skal stole på dig selv, og så skal du stole på den plan, du har lagt. Men inden jeg lige slipper dig, så er der lige en vigtig ting, som vi er nødt til at få gjort, og det er, at i din kalender lige nu, mens jeg snakker, du kan pause, jeg kan også snakke videre, det er ligegyldigt, der åbner du den, og så skriver du ind præcis, hvad dit stå-op-interval var, og så i det stå-op-interval, der skriver du din ankervane og de 3 første ting af din sekvens. Fordi nu står det også i din kalender, så ved du præcis, hvornår er det, jeg står op, hvad er det, jeg skal gøre, og så har du blokket tiden af, det vil sige, så kommer der ikke nogen andre forstyrrelser ind. Det kan godt være, der gør det på et tidspunkt, det kan godt være, at det ikke fungerer helt, men det er fint nok. Det gør ikke noget, vi skal bare have synliggjort det, fordi hvis der er noget, der ikke virker, så er det, hvis vi holder det op i hovedet. Det er også derfor, jeg beder dig om at skrive tingene ned. Nu beder jeg dig om at flytte det over i kalenderen, fordi det er faktisk her, vi kan gøre en reel forskel. Der, hvor alle dine andre ting står i. Så ja, den kalender, du også bruger til arbejde, så fremdeles. Hvis alt fucker op, selvom vi lige har skrevet det ned, selvom vi lige har lagt en plan sammen, selvom du har sat det ind i kalenderen, så er det også helt okay. Brug det her som et værktøj, hvor at det her med bare at gå i gang, det her med bare at prøve igen, det er det, der er succeskriteriet i sig selv. Og det er også derfor, vi bygger en morgenrutine med nogle realistiske stå-op-tidspunkter. Med en realistisk lille bitte handling til at starte med. Og med en sekvens, der er til at klare selv på den dårligste dag. Husk på det. Lad være med at planlægge for stort, og jeg ved godt, du har lyst til det. Jeg ved godt, du har lyst til at sige, at jeg vil også gerne træne 4 gange om ugen. Jeg vil også gerne have styr på min kost. Jeg vil også gerne blive bedre til at udskyde opgaver. Jeg vil gerne bruge min telefon mindre. Jeg vil gerne. Jeg forstår det. Men hvis vi slår et for stort brød op nu, og ikke starter med det her, og får det her til at sidde de næste 14 dage, så kommer du til at ende præcis det samme sted, som du har gjort hundredvis af gange. Du starter alt for stort ud, og så ender du med ikke at lave en skid af det. Så stol på mig nu her. Implementer de her ting, og så kommenter om en uge eller 14 dage, eller hvornår det er, hvordan det er gået, og hvad du kan mærke i dit liv. Fordi det her, det er fundamentet, og det kommer til at ændre så meget i dit liv, og du tror, det er løgn. Det er det, der har ændret alt for mig.
Jeg kan faktisk kode det ned til at sige, bare det der med at min seng hver morgen har ændret mit liv. Det lyder vanvittigt, men det er sandt. Det er sandt. Hvis du har fulgt med så langt her, så vil jeg sige tusind tak. Herinde på siden, der kommer jeg til at dele sådan nogle integrationsworkshops, som ikke bare er, jeg lærer dig en masse, men vi laver det faktisk sammen. Så følg med herinde, du ved, subscribe, like, alt det her YouTube-sprog. Gør det, fordi så er du sikker på at vide, hvornår jeg udgiver en video næste gang. Igen, hvis du kunne tænke dig at arbejde sammen med mig og bruge mit program, Intention til Handling, eller læse mere om ADHD OS, som er en live workshop en gang om ugen, eller bare vil have en gratis guide, så kan du klikke linket i beskrivelsen. Det var det for i dag. Vi ses.